Peter, jeg vil sige tusind tak, fordi vi måtte komme forbi. Jamen, det var da så lidt. Og se, hvor du har dit hjem og din, hvad skal vi sige, det der sådan er centret for din tilværelse. Ja, du kunne næsten kalde det arbejdsplads. Ja, hvis du skulle ja, det kan vi jo se, hvad vi sidder i. Jo. Det er lige præcis det. Ja. Det er. Ja, og det er her det hele udgår fra. Ja, ja. Det er det. Og de nye EP, dem blev faktisk optaget her, gjorde den ikke? Jo, det gjorde den. Altså, vi har lavet flere albums her. Og lige hvor du sidder for eksempel, der plejer at stå et trommesæt. Ja. Så vi kan optage helt gammeldags med alle spiller på en gang, eller vi kan være mere moderne og tage den og bygge det lidt op med nogle maskiner og hvad vi føler for. Ja. Så alle muligheder er til stede den grad. Ja. Men det er da ikke sådan helt typisk at have i sin stue, lige have sådan en lille studie, hvor at man laver. Jo, altså det bliver vel nok mere og mere almindeligt. Jeg ved da i hvert fald, at der udkommer jo rigtig meget musik i øjeblikket. Og da det går dårligere og dårligere for de store gammeldags studier, der ligesom, så må det jo betyde, at der er andre, der har fået samme geniale idé med at lave det hjemme. Fordi det kræver heller ikke andet end en computer og nogle devices og nogle mikrofoner af forskellige slags, kan man sige, i virkeligheden. Og selvfølgelig noget software, der kan håndtere sagerne. Ja. Så i virkeligheden kan alle jo være med, og det tror jeg er ret udbredt. Der. Du gav en hånd og kastede lys, kom stærkt igen med dine kys. Går du, når du i langt om længe havde fundet ind, at mørke stige til det sære sind. Går du, når du er lys at tændt og ord brændt, jeg savner dig og det vi fandt. Efter 40 år med musik og på den danske musikscene, hvor kommer det så fra? Det kommer vel stadigvæk et eller andet sted fra? Ja, det gør det, og det værste ved det hele er, at jeg ved ikke lige, hvor det kommer fra, lysten til det, fordi jeg er jo altid, med det jeg laver, både med maleri og musik, jeg er altid bare styret af min lyst til at gøre det, jeg gør, og hvis ikke den er til stede, så må jeg jo finde på noget andet rent udsagt. Ja. Og så nogle lange perioder har jeg da også haft, hvor jeg ikke sådan egentlig synes, at den der G-dur lød særlig spændende, og er der så kommet en E-mol lige i hælene på den, det gjorde det ikke sagen meget bedre, vel. Men det er som om, man løber ind i perioder, hvor man synes, at det måske får lidt mere magi, eller det får magi, det man selv kan blive begejstret for det, man gør. Og det kan være lige så enkelt, som det skal være. Altså, og når jeg laver noget, er det meget enkelt, fordi hvis jeg skal sætte en overskrift på det, jeg har gjort gennem lang tid med at komponere sange, både til Big Fat Snake og til mig selv og til andre, jamen så er det jo enkelhed, fordi jeg er ikke den store ørn på guitar på den måde. Jeg er ikke den store tekniker, og slet ikke på klaver da. Så det er den enkelte idé, jeg skal prøve at give vinger og få til at blomstre. Så hvis ikke den enkelte idé kan begejstre mig selv, så må jeg sige, så er slaget tabt. Men heldigvis er der tider, hvor jeg synes, det lykkes, og hvor jeg synes, at teksten også kommer til at gå godt i spænd med de melodistykker, jeg nu har. Ja. Jeg ved, du er meget begejstret for de seneste album her. Det har du givetvis været for dem alle sammen, men det bør man sige det i hvert fald. Ja, det er klart. Det er klart. Men hvor du også har arbejdet med teksten på en lidt særlig måde, at du har for eksempel kun skrevet på dansk på det nyeste her. Ja. Hvad har motiveret det? Der er ingen grund til at nævne nogen navne, og jeg kan også godt gribe i egen barm, som man siger. Men faren for at falde i en eller anden klichégrøft, når man skriver på noget, der ikke er ens modersmål, den er meget større, end hvis man skriver på et vedkommende dansk. Ikke mindst fordi man er jo, altså jeg er vokset op med alle de her amerikanske og engelske fraser, vi ved, hvad der rimer på hard. Og vi kender alle de der rim, som kan tangere at være nødrim nogle gange, hvor man tænker, okay, var det egentlig det, du mente, og fortæller du egentlig historien godt nok ved måske bare lige at forfalde til at gøre noget, som bare lyder rigtigt, som lyder som noget, vi har hørt før.
Og jeg har simpelthen ikke lyst til at ryge i den fælde der, og jeg synes desværre, at jeg selv nogle gange, og andre også i den grad, falder i den fælde, når man er dansker og skriver på engelsk. Det så bliver politisk ukorrekt at stå op for sit land, men det er slemt for det. At lukke kvinder inde og slå dem ihjel, når de finder sig en mand, som de bare vælger selv. Hvor er du nu? Danske mand og fru, hvor er du nu? Det bliver dit Waterloo, hvor er du nu? Ja, hvor er du nu? Hvor er du nu? Man kunne jo godt, igen uden at nævne nogen navne, så kunne man jo godt beskylde nogen for at skrive nogle ikke så dybe tekster. Men for dig så betyder teksten vel også noget. Altså teksten skal gerne have en eller anden mening, den skal gerne have et eller andet budskab og ville ud med, skal den ikke? Nej, ikke nødvendigvis. Det synes jeg ikke. Og jeg ved, nej, og jeg tværtimod bliver en lille smule betænkelig, hvis der er for meget budskab knyttet til det, fordi og måske hentyder du til, at der er nogle af de nye sange her, som har en eller anden form for, hvad skal man sige, de er lettere politiserende, eller hvad vi kan kalde dem. Det er det jo. Men jeg bliver faktisk en lille smule betænkelig over det selv, og vi fornemmer jeg under det, du siger, at der ligger sådan lidt med skal vi kalde det protestsange? Skal vi kalde det? Protestsange måske så meget sagt, men jeg ved også, at du har sagt på et tidspunkt, at det var farligt for en musiker at udtale sig alt for politisk, fordi det var vores land slet ikke stort nok til. Men alligevel så synes jeg, at der sniger sig lidt ind, i hvert fald på det nye her. Der sniger sig noget ind, hvor man godt kan høre din egen mening igennem teksten, og hvor du måske opfordrer lidt til i hvert fald noget eftertanke, om ikke andet. Ja. Jo, altså man kan sige, at jeg stejler selv meget, når jeg oplever, at folk er styret af at styre deres egen, hvad skal man sige, deres eget meningsunivers af at være politisk korrekte. Det synes jeg er pænt frastødende faktisk, for at sige det mildt. Men da jeg ikke sådan følger så meget med i hvad der foregår egentlig, fordi jeg lever sgu bare egentlig et forholdsvis stille liv, hvor jeg kommer ikke meget ud eller noget som helst. Jo, når jeg skal spille selvfølgelig. Ja. Men ellers, jeg er jo ikke sådan påvirket, og jeg ved egentlig ikke, hvad der snart er politisk korrekt. Jeg ved i hvert fald, at der politisk set findes en hets, der går i en bestemt retning i forhold til de partier, vi har i Folketinget i øjeblikket. Og der er der jo sådan en tendens til, at musikere jo er venstredrejet, og dem, der ja, altså det er de. Altså, og guderne må vide hvorfor, fordi man kan sige, at det er der absolut ikke nogen grund til. Men jeg føler det faktisk en lille smule kvalmende, at man, hvis man er styret af at bare være politisk korrekt, og hele tiden bare, men det skal vi gøre dit og datten, fordi det er det rigtige at gøre. Altså jeg trænger måske nok til, at folk tænker en lille smule mere selv, og det prøver jeg så selv at gøre, hvis man kan sige det på den måde. Ja, at tænke selv. Og det er så måske det, man kan fornemme lidt en gang imellem i... Ja, du tænker på, hvor er du nu måske, fordi frem, eller luk mig ind måske, som også er en anden af de nye sange her. Jo, men der bliver langet en lille smule, nogle små øretæver ud der til nogen, tror jeg. Ja. Og ikke mindst måske også til mig selv i Luk mig ind, hvor jeg måske bare kaster et spørgsmål op i luften, som jeg ikke godt vil have besvaret. Det er måske bare fordi jeg er så naiv, så jeg ikke selv står klar med svaret. Så den består egentlig meget sådan af en undren over, rent udsagt, hvordan de her krige, vi har i øjeblikket, som jo er inden for vores, skal vi sige, kulturelle i virkeligheden fundament, som vi har til fælles med. Vi danskere har det til fælles med muslimer, med jøder. Fordi vi jo dybest set er enige, så undrer det jo mig, at der kan være de konflikter, når vi ligesom alle sammen har, hvad skal vi sige, det gamle testamente som vores grundbog. Ikke? Det er jo ligesom det, vi også har lært i skolen, og det har muslimerne også lært, og jøderne også. Det er jo deres
hovedbog. Ja. Så der burde ikke være basis for at slå en anden ihjel på grund af religion, rent ud sagt. Og det er det, den sang handler om. Føles som en evighed siden første gang vi brød 5. bud i vores fælles sang. En sten blev kastet af Gud ved hvem, gik i kredsløb og spænder, sparker døren ind. Og sparker døren ind. Kender ikke dit navn, når jeg finder din havn. Så lov at du lukker mig ind. Giv mig alle de svar, som jeg håber du har. Bare lov at du lukker mig ind. Titelsangen på dit nye album, I det sekund er jeg lykkelig. Ja. Det kommer jo et eller andet sted fra. Ja, det gør det selvfølgelig, og lige præcis den episode stammer selvfølgelig fra men stammer fra en helt bestemt situation her i sommer, hvor jeg er ude og gå ved Årslev Engsø, og på måske en af de bedste aftener nogensinde. Vi snakker 10:30 om aftenen, hvor der stadig er over 20 grader, og fuldstændig vindstille, og ude i disen, ude i det her meget lavvandede Engsø-område, der ser jeg så to rævefamilier ude på sådan en lille pøns derude i vandet. Jamen de er ude, og de voksne er ude og formodentlig lærer de her unger, hvordan man fanger gæs, som de så ikke kan, fordi gæssen har også prøvet det her 1000 gange før, så de er jo også blevet snu. Så de lander og lægger sig til at sove noget længere væk, hvor de godt ved, at rævene ikke kommer. Men hele det scenarie og hele det der lille univers, der opstod lige præcis der, det fik mig til at fundere lidt over. Selvfølgelig var jeg meget optaget af, at jeg godt var klar over, at jeg sad i en unik situation, lige da jeg så det. Men da jeg så kommer hjem og tænker over det, og egentlig vil til at skrive den her tekst, så kan man sige, så er jeg også godt klar over, at så må jeg jo sige, at jeg er stadig glad for oplevelsen, og jeg er stadigvæk rask og rørig, men jeg er godt klar over, at magien egentlig kun var de der splitsekunder, hvor det oppe i ens hoved blev til en eller anden lykkefølelse, som man meget sjældent opnår. Aftensol lægger søen ned, de sidste fløjt tager kugget med. Fra fugleflok til myretu, en evighed, hvor vi kan være nu. Alle skæve trin, jeg faldt for dig, vil du være min. Lukker mine øjne og kan intet sige, og lige der i det sekund er jeg lykkelig. Er jeg lykkelig. Nu sidder vi her, og vi får lov til at se en lille del af din hverdag, som den er nu. Men da du startede for 40 år siden, har du så forestillet dig, at det var her, du ville ende? Rent geografisk? Eller? Nej, ikke geografisk, men sådan, hvad har du, alt det du har oplevet, alt det du har opnået i årenes løb, har der været et klart mål fra starten af, eller... Altså jeg går ud fra, at når vi har med musik at gøre, så skal det være en stor grad af lyst, der driver værket, det er klart. Men har der været målet med det, eller var det bare lysten, der startede det? Jamen det er jo mærkeligt, fordi det har hele tiden bare været lystbetonet, og nogle gange så har jeg tænkt over, at jeg i virkeligheden agerer meget som kan man sige, sådan et encellet organisme, som i virkeligheden bare reagerer hen mod lys. Altså i virkeligheden så føler jeg måske ikke, at jeg er... Så føler jeg faktisk, det er der, jeg er, fordi jeg har aldrig lagt nogen store planer for, at nu skulle det gå på den og den måde. Altså rent praktisk har det været super fantastisk, at man har fået lov eller at leve af det, altså rent sagt gør det til et arbejde også. Men jeg har aldrig nogensinde tænkt på det som et arbejde, og nu er der nok nogen fra
Dansk Musikerforbund eller Artistforbund, hvor jeg er medlem, der vil sige, nu skal han ikke sidde der og sige, at det ikke er noget arbejde, for det er det jo også. Yeah. Men jeg har aldrig haft nogen overordnede planer om at lave en karriere eller noget som helst. Jeg har fulgt min intuition og reageret sådan nærmest lidt med bind for øjnene mod, hvor jeg kunne lige se, der kom en lille lyssprække der, den går jeg mod, ikke? Eller det er så det, jeg lige afprøver, ikke? Og det, nogle gange er man så blevet hængende i de her arbejdskollektiver, som jeg har gjort gennem før i tiden. Helt tilbage har der jo været forskellige orkestre, jeg har supportet med liv og sjæl. Tilbage i 80'erne var det Malurt, og jeg bakkede 100% op omkring det projekt der. Vi havde en storartet tid, og jeg havde den kæmpe fornøjelse at møde Michael Falch, og arbejde med ham i mange år, som er et indlysende talent, som jeg utrolig gerne ville supporte, og så altid har gjort. Ja. Så kommer der en tid, hvor det så er andre grunde slutter, og så er det andre ting, man ligesom går mod og prøver at få til at blomstre. Og på et tidspunkt har vi også mødes med en, der hedder Anders Blichfeldt, som har store sangerambitioner. På et tidspunkt, hvor mine sangerambitioner, de var ikke til stede. Jeg var i virkeligheden på vej ud af det, for jeg synes, det hele var lidt sådan, hele branchen der på det tidspunkt i slut 80'erne var lidt nederen, som man siger. Men Anders havde store ambitioner, og vi sammen bankede vi jo så igennem en lang periode, 20 år faktisk, et orkester op, der hedder Big Fat Snake. Jeg ved ikke, om de eksisterer mere, men vi havde i hvert fald en super fed tid med det, indtil det så af uforklarlige grunde, kan man sige, stoppet. Jamen, på den måde har jeg ligesom bare fulgt idéerne. Altså, den idé var super god, så længe den var der. Det var jo en lang periode, kan man sige. 20 år, det var også noget. Ja, det må man sige. Eller næsten 20 år, tror jeg, det var kun. Men så på den måde, så har jeg bare fulgt min, hvad skal man sige, lysten til at bakke op, hvor jeg kunne, og til at, hvad skal man sige, skrive nogle nye sange, hvis det pressede sig på, eller lave et lille tema til Malurt, eller skrive nogle sange, som vi kunne spille i Big Fat Snake. Og ja, jeg har bare kastet mig ud i det, og bare gået mod det lille lys i mørket. Ja. Der må have været nogle sange i løbet af den her periode, som har sat sig særlig godt fast, og som har gjort særligt indtryk også på dig selv. Ja, men det er da helt klart, at det har der været. Og nogle gange kan man i bagklogskabens diffuse lys godt have svært ved at se, om det var noget, man om de sange var store egentlig, da man lavede dem, eller hvad de var. Det er svært at sige, men en sang som No Peace Like in Heaven, som jeg skrev på de 3,5 minutter, det tager at spille den, rent sagt. Jeg havde ikke nogen ekstra overvejelser. Jeg spillede den bare i C-dur på klaver derhjemme i Lyngby, i Jordhulen, som vi hørte den, og vi indspillede den kort tid efter. Since you gone away and left me all alone, I've been hanging by the phone. Ain't got no peace like in heaven, but I got the blues. Og det blev et hit, og det betød så pludselig, at vi kunne sælge guld, som det på det tidspunkt. Det gør det stadig, men dengang var det meget mere. Der var det vist 25.000, men det gik forholdsvis kvikt. Så
Så der bliver så også noget, der bliver man selvfølgelig glad over, at det har en effekt, både på orkestrets karriere og på... Og så tænker man måske også, at i samme periode har man måske lavet 10 andre sange, som der ikke er nogen, der kender, eller noget som helst. Og så tænker man jo, jeg ved om det var sangen, eller var det bare en tilfældighed, eller at de nu så den op i radioen. Og jeg kan huske den første gang, den præsenterede i radioen faktisk, det var Alex Nyborg Madsen på P4, som sagde, at det her, det var da det bedste danske bud på en sydamerikansk slagsang for en eller anden korrupt præsident i Sydamerika eller et eller andet. Det var ligesom hans mening om det, og der var lidt Queen over den jo. Ja. Det var stor armbevægelser og stor lyd og sådan noget. Og det var jo... Men den har i hvert fald den har været betydningsfuld. Ja. Men er det altid de sange, som også bliver store... hvad kan man sige, som sælger godt, som også har betydet mest for dig? Jamen det igen, det er sådan noget, der er svært at sige, fordi man skriver dem bare, fordi man skriver dem, og laver dem, fordi man synes lige, at man vil lave sådan en sang der, eller lige kunne. Men det, der kommer bagefter om hvorvidt det bliver en kommerciel succes eller ej, det har man jo ikke herre over. Altså, og der er så mange tilfældigheder, der i virkeligheden gør, om noget bliver en kommerciel succes. Så det er sgu svært at sige, jeg vil nærmest sige, at man må nærmest holde op med at gå og irritere sig over, hvis et nummer er en sang, man synes er super fed, hvis den så ikke lige slår an, og ikke bliver spillet i radioen, så kan man sige, nej, men sådan er det jo åbenbart bare. Altså, hvorfor vælger de at spille noget andet? Jamen, det gør de åbenbart bare. Det er der nogen, der har bestemt, at sådan skal det være. Ja. Så man må bare hele tiden bevare det, den gode, positive attitude til det at sige, jamen, jeg laver ikke sange bare for at blive rig eller for at blive berømt eller noget som helst. Jeg er sådan set ligeglad. Det eneste, jeg synes, der er super fedt, det er at lave sangene, og så også trods alt at komme ud og spille dem, og nogen gider at høre dem. Ja. Det er jo egentlig det, der er pointen, ikke? Ja, det er klart. Ja. Nu har der jo været forskellige personer, som sådan igennem din tid har også været en inspiration for dig. Blandt andet Springsteen, som du selv nævner som en af dine helt store, hvad skal vi kalde dem, forbilleder. Ja. Idoler. Idoler lige frem. Det er faktisk at sige idoler. Ja. Han har vel også på en eller anden måde haft sin grad af påvirkning på din musik. Der er ligesom to, der hele tiden har været der, og han er Bob Dylan er den ene af naturlige årsager, fordi han er i min verden jo exceptionel. Og så har der været Springsteen, som jo mere har været, som jo ikke på den måde oplever ikke som den samme, skal man sige, nuancerede sådan sangskriver, som Bob Dylan måske er. Men til gengæld har han så mange andre kvaliteter. Sangene er fantastiske. Det skal siges med det samme. Men samtidig så fik jeg også ligesom fat i ham på et tidspunkt, hvor jeg selv var sådan meget i tvivl om, hvor jeg skulle hen. Jeg har været en 22 år gammel eller noget, i 75. Og var bare sådan en langtidsstudent, som sad og fumlede med min celluloselak på mit lille hummer der, og gakkede igennem med at lave malerier og sidde og spille lidt bluesguitar og noget. Men pludselig var Springsteen der og satte en helt anden dagsorden, fordi han udsendte et album, der hedder Born to Run. Fra det tidspunkt har jeg sådan set været totalt fascineret, og det gode ved det var, at vi også, fordi jeg havde den her, jeg var fuldstændig stolt og fuldstændig fan, og da jeg så møder Michael Falch og Malurt og de andre i Malurt, og vi laver det Malurt, som lavede den første album, der hedder Kold Krig, der var det også en redningsplanke, som jeg kastede ind i seancen der, for der var ingen andre, der kendte Springsteen jo. Han var jo faktisk ikke ukendt i 75, men han var dog så ukendt, så han ikke engang kunne gennemføre en koncert i Danmark faktisk. Han spillede i Stockholm i 75. Men der kan man sige, der blev det jo meget et fundament for Malurt, og det var super fedt, at vi fik sådan en fællesnævner, fordi de alle kunne godt se, at okay, E Street Band og Springsteen, det er unikt. Så vi dyrkede det jo så pludselig sådan for fulde gardiner, ikke? Og det er blandet en af grundene til, udover at Michael havde skrevet nogle rigtig gode sange, Mød mig i mørket, Superlove og ja, de sange, som folk nok kender fra det tidlige Malurt der.
Det er sammenholdt med en god producer og så Springsteen svævende i ascendanten hele tiden. Det var den rene magi, synes jeg, og det tror jeg, vi alle kan skrive under på i Malurt. Ja. Hvis vi så, hvis vi skal se sådan fremad, nu har vi har snakket lidt om hvad der ligesom lagde grunden for din karriere, og hvad der har været holdepunktet i tidens løb. Hvad ser du så som fremtidsplaner? Du har jo prøvet meget allerede, du har opnået meget allerede. Hvad mangler du? Jamen, jeg mangler som sådan ikke noget. Jeg ser det egentlig ikke som sådan noget. Altså, jeg ser det ikke som sådan nogle trin, hvor man hele tiden bare skal opnå noget mere. Som jeg også, hvis nok har været inde på, jeg vil sige, min tilfredsstillelse ligger faktisk i processen om at skrive sangen, skrive en sang. Og hvis den, hvad skal man sige, den kilde løber tør, så tror jeg sgu, det vil jeg blive lidt, jeg er ked af det måske, eller så vil jeg så tænke, okay, så må jeg gøre noget andet. Men så længe der ligesom der springer en kilde af toner og ord, som jeg synes, jeg har behov for at sætte sammen til noget, vi så kan kalde en sang. Så længe det er sådan, det er, så vil jeg jo bare fortsætte med det, så længe det overhovedet kan lade sig gøre. Et CV så tyndt som morgendis, ingen tid til at falde til ro.